Når tagpappet på huset er gammelt og udtjent, bliver taget trist at se på. Det er uensartet, der er buler her og der, og der er stor risiko for, at der opstår utætheder. Skal der tagpap på igen, må man oftest tage det gamle tagpap af. Det er besværligt, især hvis tagpappen i årenes løb har brændt sig fast til tagbrædderne. Så er det lettere at lægge et ondulinetag direkte oven på det gamle paptag. Når du skal afgøre, hvilken farve det nye tag skal have, kan du vælge mellem 4 naturoverstemte farver. Brun, grøn, rød og sort. De fleste vælger sort, fordi den passer til alle facadefarver. Du skal kontrollere tagets hældning. Det gør du nemmest ved at lade den ene ende af et vatterpas hvile på taget. Når vatterpasset er i vatter, skal du måle afstanden til taget 1 meter inde på vatterpasset. Så ved du, hvor meget taget hælder per meter. I monteringsanvisningen er der en tabel, hvor taghældningen omregnes fra centimeter per meter til grader. Hældningen på et ondulinetag skal være mindst 5 grader. Det svarer til et fald på 9 cm per meter. Inden du køber ondulinepladerne, skal du opmåle tagets areal. Når du har husket at tage højde for, at pladerne skal overlappe hinanden på taget, dækker en ondulineplade ca. 1,5 kvadratmeter. Nyttebredden er således knap 85 cm ved en bølges overlæg, mens nyttelængden er ca. 180 cm ved overlæg på 20 cm. Tegn tagarealet på et stykke papir. Det hjælper til at give et godt overblik. Om sommeren bør du opbevare tagpladerne et skyggefuldt sted, fordi de kan klæbe sammen ved lang tids direkte påvirkning af solvarme. Inden du begynder at lægge taget, bør du læse monteringsanvisningen igennem. En arbejdstegning af tagarealet hjælper til at give et godt overblik, når du skal tilskære pladerne. De skal skæres med så få afskårne rester som muligt. I stedet for at have afskårne ubrugelige rester, er det bedre at overlappe lidt mere og derved opnå større ensartethed på taget. Pladerne kan saves med en fugtsvans eller en rundsav. Saven kan renses i petroleum. Hvis tagpappet er meget medtaget ved tagfoden, hvor det er bøjet ned i tagrenden, er det bedst at skære det af og sætte fodblik af zink eller aluminium op. Men først skal tagfladen med det gamle tagpap fejes ren med en kost. Det gamle tag under tagpappet skal være i god stand. Onduline bølgeplader kan tåle at blive bøjet og kan derfor uden vanskeligheder følge et skævt eller bølget tag. Fodblikket kan let sømmes på. Du skal huske, at der skal være overlap i samlingen mellem 2 stykker fodblik. Fodblikket skal gå ca. 6 cm ned i tagrenden, og der skal være ca. 10 cm fodblik på selve taget. Hvis du har udestue eller overdækket terrasse, skal der laves inddækninger der, hvor de 2 tagflader støder sammen. Det er en god idé at lade blikkenslageren udføre dette arbejde. Det er vigtigt at montere en tætningsliste i toppen af tagpladerne på den overdækkede terrasse. Blikkenslageren bør også tage sig af inddækning omkring skorstene og særlige inddækninger ved gavl- og tagsammenskæringer. En onduline tagplade vejer kun godt 6 kg, så det er let at få pladerne op på taget. Den første plade skal du lægge i det nederste hjørne i den side af taget, der vender væk fra den mest forekommende vindretning. I dette tilfælde kommer vinden mest fra venstre, derfor starter vi i tagets højre side. Pladerne skal vende med en bestemt side op. Når bølgerne i hver side ender nede, vender pladen rigtigt.
På denne tagplade afskæres halvdelen af den bølge, der skal ligge op til vindskeden, fordi vi ønsker en særlig afslutning med et smalt dækbræt på vindskeden. Vær meget omhyggelig med placeringen af den første plade. Den skal nøje følge tagfoden. Du kan sømme ondulinetagpladerne direkte oven på det gamle tagpaptag. Du skal sømme i bølgetoppene. Det første søm skal slås i for neden i bølgen yderst til højre. Det andet søm skal placeres for neden i anden bølge fra venstre, så der er plads til næste plades overlæg med en bølge. Da der skal være ca. 45 cm afstand mellem hver sømrække, er der således ca. 90 cm fra den første til den tredje sømrække, hvor tredje og fjerde søm skal slås i. De skal slås i de samme bølger, som vi lige har set i første række. Altså det tredje søm i den sidste bølge til højre og fjerde søm i anden bølge fra venstre. På denne måde laver du en foreløbig sømning af alle pladerne på taget. Først når det er gjort, skal pladerne færdigsømmes. Men hvis det blæser op, skal du have færdigsømmet pladerne inden dagen er omme. Den anden plade skal lægges i rækken ovenover. Da denne pladerække skal være forskudt en halv pladebredde, skal den første plade, du lægger her i denne række, være skåret ned til halv bredde. De to pladerækker skal overlappe hinanden. Overlægget afhænger af taghældningen. Den tredje plade skal lægges i nederste række, så den overlapper pladen ved siden af med en bølge. De første søm i tredje plade placeres, som vi så før. Første søm for neden i yderste højre bølge, det placeres dermed i overlægget mellem de to plader. Det andet søm i nederste sømrække placeres i anden bølge fra venstre. Det tredje søm i tredje sømrække i yderste højre bølge. Afstanden mellem første og tredje sømrække er ca. 90 cm. Her bankes det fjerde søm i den anden bølge fra venstre. I højderetningen skal hver række tagplader overlappe rækken nedenfor. Overlægget afhænger af taghældningen, men der skal være mindst 20 cm overlæg mellem hver række, hvis taghældningen er mindre end 15 grader. Den nederste række søm skal gå igennem overlægget mellem de to plader. Du skal nu fortsætte med den foreløbige sømning af de to forskudte pladerækker. Der skal anvendes ondulinesøm med PVC-hoved i samme farve som tagpladerne. Du skal regne med at bruge 25 søm per plade. Under onduline bølgeplader, lagt direkte på et gammelt paptag, skal der være en vis ventilation. Hvis du ønsker at anvende skumbølgeklodser ved tagfoden, skal de lægges ned, så du ikke lukker helt af for luftcirkulationen under taget. Når du slår den nederste række søm i, er det en god idé at gøre det i en sømlængdes afstand fra pladekanten. Når du skal færdigsømme pladerne, opnås det pæneste resultat ved at spænde en snor ud, som du kan sømme efter. Du kan også anvende kridtsnor, når sømrækkerne skal opmærkes på taget. Husk, afstanden mellem hver sømrække i længderetningen bør højst være 45 cm. Ved tagfoden skal der sømmes i alle bølgetoppe. Nærmest vindskeden eller gavlafslutningen sømmes i de 3 første bølgetoppe i hver sømrække. I dette tilfælde sømmes dog i de 4 første bølgetoppe, fordi der tidligere er blevet skåret et stykke af den yderste bølge.
ellers sømmes i hver anden bølgetop. Der skal altid sømmes i overlæggene mellem to plader. I overlægget mellem to pladerækker skal du sømme i alle bølgetoppene. Færdigsømningen kan gøres over flere plader, så er det lettere at sømme lige. Du kan nemmere rette eventuelle fejl. Du bør ikke bevæge dig på pladerne uden understøtning. Du kan sidde på et bræt eller en stige, der ligger på tværs af bølgerne. Når du først er kommet i gang, går sømningen som en leg. Søm i hver anden bølgetop og i de bølger, der overlapper hinanden. Hvis der er rykning på huset, skal der monteres en rykningslægte som underlag for rykningspladerne. Du skal afhøvle hjørnerne på rykningslægten. Lægten bør være trykimprægneret. Skær lidt af pappet på tagryggen bort, så kan du placere nogle klodser, som rykningslægten kan hvile på. Rykningslægten skal skråsømmes. Rykningspladerne skal overlappe hinanden med mindst 9 cm, og de skal gå mindst 10 cm ned over den øverste række plader. Det anbefales at forskyde samlingen af rykningspladerne i forhold til tagpladerne. Du skal placere fugebånd af skumplast mellem bølgeplader og rykningsplader, så undgås indtrængning af fygesne. Der sømmes gennem både rykningsplade og bølgeplade på én gang, og du skal sømme i hver bølge. Alle rækker er færdigsømmet. Nu mangler du blot vindskeder. I dette tilfælde har vi valgt at afslutte med et smalt dækbræt, som kun dækker den yderste bølge ved gavlen. Du kan se andre løsninger i monteringsvejledningen. Så let er det. Ondulinepladerne er udført i en kvalitet, som gør, at der ydes 20 års garanti mod vandgennemtrængning. Her har du set, hvordan ondulinetagpladerne lægges direkte oven på det gamle tagpap. Onduline kan selvfølgelig også lægges på lægter. Her er det vigtigt med en korrekt lægteafstand, som det fremgår af monteringsvejledningen. Hos Silvan kan du få en inspirationsbrochure, hvor du kan se de mange andre anvendelsesmuligheder, der er med et ondulinetag. Onduline udgør et komplet tagsystem med tagplader i naturfarverne brun, grøn, rød og sort. PVC ovenlysplader, tagrykninger i samme farver som tagpladerne, aftrækshætter og ventilationshætter til udluftning af tagfladens underside, ondulinesøm med PVC-hoved i 4 farver og skumbølgeklodser. Til montering af taget behøver du kun en tommelstok og en blyant, en sav, en hammer og noget snor. God arbejdslyst.